anden juledag klokken 6:30 om morgenen, og det er nu, vi skal begynde vores rejse til Sydney, som vi har glædet os til i 8 måneder. Og vi skal blandt andet ned og fejre nytår. Det glæder jeg mig til. Ja, de har allerede tændt op dernede. Det kan være, at vi også skal se nogle skovbrænde. Ja, det vidste vi så bare ikke, da vi købte billetterne. Men vi skal nok klare det. Så ja. Det ser fint ud på billederne dernede fra. Ja. Vi glæder os. Det bliver godt. 30-35 grader varme, 40 grader. Det bliver også godt. Vi er klar. Yes. Nu er det så fra Københavns Lufthavn Kastrup til Frankfurt. Og så er det fra Frankfurt til Taipei. Ja. Og så Taipei til Sydney. Og der lander vi en gang i morgen. En tur på 26 timer, og så skruer vi tiden 10 timer frem. Ja, sådan. Så vi får lige 10 timer mere i det nye år. Plus en skuddag. Så det bliver langt over 2020. Vi ses senere. Vi ses. Hej. Hej. Vi begynder vores rejse mod Australien, som er verdens 6. største land og samtidig et kontinent. Hovedstaden hedder Canberra, og den største by hedder Sydney med et indbyggertal på 5,2 millioner. Før i tiden var Australien en række kolonier under det britiske imperium, men i 1901 blev kolonierne selvstændige og samlet i én forbundsstat. Under det britiske imperium brugte man blandt andet Australien som en straffefangekoloni, hvor man sendte de kriminelle dertil. Men i dag, der er Australien et af de bedste lande at bo i ifølge Human Development Index, og rangerer højt i internationale målinger vedrørende livskvalitet, sundhed, uddannelse, frihed og politiske rettigheder. Så er vi fremme i Sydney efter 27 timers rejsetid fra Danmark. 27 timers fly og tog og mere tid i gang. 250 timers venten, ikke? Bare det der flyvetid. Det var godt nok hårdt. Hvad er vi her? Ja. Så skal Anders lige have en smøg, og så finder vi en taxa, så vi kan komme hjem. Vi fik lov at tage 13 cigaretter for meget med ind. Det er lige dig. Ja. Så igennem den australske grænse. Det gik. Ja, find hotellet. I går aftes tjekkede vi ind på vores hotel, som hedder Sydney Hotel QVB. Og QVB står for Queen Victoria Building. Og det er egentlig den bygning, som er over for vores hotel her. Queen Victoria Building er en af Sydneys ældre bygninger, og som er en del af Sydneys kulturarv. Den blev opført i slutningen af 1800-tallet og har huset en markedsplads, et bibliotek, koncertsal og Sydney Country Council, der producerer strøm. Men på grund af dårlig økonomi og adskillige restaureringer og voksende gæld, så har der flere gange været diskussion om man skulle rive bygningen ned, og i stedet for at lave parkeringspladser. Men i 70'erne der blev bygningen gjort
bevaringsværdig. Og det blev besluttet, at den skulle gennemgå en meget dyr restaurering, så den kunne komme tilbage til sit oprindelige udseende. Men det måtte ikke være skatteborgerne, der betalte for den her restaurering. Det blev i stedet et malaysisk selskab, der betalte $89 millioner for restaureringen. Til gengæld fik de en 99-årig lang lejekontrakt. Og i dag der huser Queen Victoria Building eksklusive butikker og er en økonomisk succes. Lige over for Queen Victoria Building, der er Rådhuset, som er bygget i samme stilart. Den er bygget i 1889. Gemmer sig om bag træerne. Det er første dag i Sydney, og vi havde tænkt os, at vi ville tage en tur i byen på egen hånd og se, hvad byen kunne byde på af spændende ting. Men først skal vi lige have noget morgenmad. Ja, vi har jo ikke morgenmad på vores hotel, så vi skal ud og spise hver morgen. Hvem er det, der sidder der? Morgen. Godmorgen. Morgen. 9:30 er klokken. Ja. Nu skal vi have noget morgenmad. Og vi så et sted herinde i Queen Victoria Building, som vi godt kunne tænke os at prøve. Det ligger lige her. Celinis. Det så ret lækkert ud. Så Det gjorde det. nu skal vi se, om det også er lækkert. Det er jeg sikker på, det er. Inden der kommer børnefamilier. Ja. Og der er andre gæster, så der var mange i går. Så jeg tænker, det er godt. En dobbelt æggeblok. Og så bare 2 æg, der smasket oven i det. Det ser lækkert ud. Det kræver også lidt i maven, når man skal ud og gå byen rundt bagefter. Inde bag hegnet er man ved at forberede det nytårsarrangement, som vi har bestilt billetter til. Og man kan se tribunerne, hvor vi skal sidde ved midnatstid. Og her der er vores udsigt. Du skal vel have pizza? Ja, jeg skal have pizza. Så er vi klar til at spise her. En lækker italiensk mad.
Vi flytter Gemma. I dag skal vi ud og sejle med speedbåd i havnen, hvor vi skal på egen hånd med en guide sejle ud og se de forskellige attraktioner, der er i Sydney Havn. Og vi starter vores tur med at mødes i den her parken. Det står der i hvert fald på billetten. Så nu skal vi bare lige finde ud af, hvor henne vi skal mødes. Men det glæder vi os til. Det bliver rigtig sjovt at sejle med speedbåd. Så fandt vi det. Det er de både, vi skal sejle med tilbage til Sydney Havn, hvor vi fra vandet kan se ud til Operaen og Harbour Bridge. Her er Anders. Jeg troede, det var sådan en båd, så er det sådan en båd. Nu slapper du lige af. Det går nok. Det skal nok blive sjovt. Der er plads til 2. Det bliver intens. Så er vi klar til at sejle. Lige om lidt. Han skal lige hente sin egen båd. Nu ligner det bare, at det er totalt regnvejr. Anders er lige ved at lære, hvordan man sejler den her. Jeg skal lige have styr på, hvordan man gør. Det har jeg ikke meget styr på. Ja, det har du. Jeg kan bare vente på, at han kommer ud. Derude kommer vores guide, som skal sikre os, at vi kommer sikkert igennem det hele. Og ikke sejle af i nogle skibe. Flot ud. Mange af de både, der er markeret her, de holder her, fordi at de skal have en plads til fyrværkeriet, som egentlig først er om 2 dage, men man skal åbenbart være her tidligt for at få en god plads. Og de kommer til at kunne se herover mod broen og operahuset. Nu er der blevet lidt båd der. Det er lidt indsat. Sejler under den her park. Nogle flotte både der her. Det er også sådan nogle, vi skal have. Så skal den her båd der lige have nogle steroider i hvert fald.
speedbådstur i havnen. Rigtig sjov tur. Ja. Det var en god tur, en vådtur. Det var en vådtur, ja. Der er også nogle lidt små både, og man tænker på, hvor store bølger der kommer, når man kommer længere ud. Det var rigtig sjovt, og det var rigtig sjovt at komme helt tæt på Sydney Harbour Bridge, og især Operahuset, hvor man kan komme helt tæt på. Så nu skal vi have noget tørt tøj. Jeg skal bare stå lidt her i varmen. Der er jo 27 grader. Ja. Så går det nok. Vi har lige været hjemme og vende på hotellet for lige at få og noget tørt tøj efter den våde tur, vi har. Klokken er også ved at være 8:30 her i Sydney, så det er vist på tide, at vi får noget aftensmad. Og vi har valgt en restaurant her på Darling Harbour, hvor der er udsigt ud til gamle skibe og Søfartsmuseet. Spiste vi aftensmad ude på Darling Harbour, hvor der blandt andet var udsigt ud til Søfartsmuseet. Så tænkte vi, at i dag, det skulle vi da lige prøve. Det kan være, at vi kan lære noget om Sydneys historie som søfartsnation. Det skal nok blive spændende. Så er den nede med dig. Det er hullet. Nede i hullet. You gotta go somewhere else. Det er der, du fyrer. Du skubber torpederne af. Ja. Torpedoer. Og det må være her, man sover. Det er også meget trængt. Ja, det er dæk her, hvor vi står nu. Der ligger alle batterierne til båden. Og der er strøm nok på de batterier til at drive 94.000 biler, har vi lige fået at vide. Så det er mange batterier. Mange biler. Nej. Prøv at se her. Det er køkken nu. Det er også meget lille. Nej, der er ikke plads til særlig meget. Er der nogle sørøvere forud? Nej, men der er de store radiotårn. Okay. Hvor er der bare mange ting, man skal holde styr på her. Mange knapper. Mange målere. Det her skal du lige prøve at stille. Toilettet, du. Ikke særlig god plads. Kan du prøve at sidde derinde? Her lige døren. Nu er vi inde i maskinrummet, hvor der er 2 motorer her. Ja, det er godt, det ikke er mig, der skulle holde styr på det. Her er vi et af de ældre skibe. Released on this deck of the original, and this is the kitchen area down where you are down here. So put wood in the bottom. Let me just give a moment. Oh my god.
stadig. At least you can get some fresh air. So these would be closed at night. And were you told that below here is where, I suppose, the modern day equivalent of a purser? He had an office down there. They were basically kicked downstairs by the scientists. They had an officer's mess ups, and because of the crowding situation, they had to all come down here. Captain Arthur Phillips. So that was sort of places on the vessel. And you don't get yet China like. Yes. This is from Canada. This is a fishing speed, Aboriginal fishing speed. This is the dish called a Nallanala. Nallanala was used for close quarters combat by the Aboriginals. The idea was to get in there and whack your mate on the head with the net. So it's got quite a sharp edge on it. So they could get a shot off and whacking across the melon. Was the end of the story. Nah. Så kan man gå ind her. Det er jo luksusforhold i forhold til de to andre. Man siger, her kan man stå op. Ja. Så Man kan brede armene. Man brugte havvand til at drive skibet, som det var drevet af nogle dampturbiner. De opkogte omkring 100 tons vand om dagen. De 40 tons de gik til forbrug, og de sidste 60 tons de gik til at lave damp til at drive skibet fremad med de to dampturbinemotorer, der var. Så det var meget vand, der skulle gås. Det må man sige. Ja, så kan man lave de tilføje 40% af skibets volumen. Det består udelukkende af motorer, dampkedler og de der turbiner, dampturbinmotorer. 40% af skibets samlede ude i noget af maskinrummet her. Der har nogle af cellerne her. Jeg tror faktisk, at det her, det er, hvis jeg sådan lige umiddelbart skal sige, så er det faktisk et af kanontårnene, fordi det er noget, der kan rotere rundt her i hvert fald. Ja. Så er det gammeldags nok til, at man kunne stå og råbe om gennem trakten her også. Den der var lige her. Og Queen Elizabeth II selvfølgelig. Ja, det skal være en turvogn. Ja, vel. Og så sætter vi en god film på Betamaxen imens. Det er bare nostalgi for dig, det der. Ja. Og det er fra, man styrer skibet, det vil sige, at man giver ordre herfra til, hvad dem, der står længere nede på skibet, skal gøre. Fordi styrhuset på skibet, det er placeret strategisk længere nede i skibet, hvor roret også er. Og her der har vi så traktene, hvor man kunne sende de forskellige beskeder eller kommandere ned, hvad der skulle foregå, og hvor hurtigt skibet skulle sejle og sådan noget. Det er så heroppe fra, man har roret. Heroppe fra, der har man udsigt, og så fortæller man ned til ham, der står og styrer, hvilken retning han skal sejle. Vi her på en restaurant, efter vi har været på Søfartsmuseet i Sydney og lært lidt om Australiens historie som søfartsnation. Ja, Man kan sige, at Australiens historie set med et vestligt perspektiv er ikke særlig langt. Der er historien, den strækker sig måske 300 år tilbage, hvor at det meste af tiden, der er det jo Storbritannien, som
har kontrollen over Australien, så det meste af Australiens historie handler jo egentlig om britisk historie. Og tiden omkring 1800-tallet, hvor Europa de koloniserede verden. Og der var Australien bare en brik i det spil. Og de blev først selvstændige i 1901, så man kan sige, meget af Australiens historie handler mest om britisk historie. Ja. Ja. Og nu trænger vi til noget aftensmad. Vi har kun fået morgenmad. Ja. Så aftensmad. Og en dejlig øl her. Noget, der hedder Stella. Ja. Så kommer der noget sticks, nogle sådan med noget ost på, tomat på, og noget brød, der er ristet. Det mener jeg, det var. Og så ja, en pizza igen. Du er pizzamand. Ja. Jeg fandt aldrig ud af, hvad du skulle have. Mig? Nej, jeg skulle have nogle boller, sagde han. Okay. Ja, og så en laksesalat. Ja. Ja, spændende. Så en dejlig lunt her, hvor klokken er blevet 6 snart, der sidder vi 26 graders varme. Og spiser aftensmad med udsigt, den bedste udsigt lige ud af havnen. Ja. Ud til Darling Harbour. Et sted, hvor der kommer rigtig mange mennesker og spiser og fester og drikker og sejler. Så bliver det jo enormt flot om aftenen, når de sætter lys på, men ja. Så vi starter med en forret her. Anders han har valgt mozzarella sticks. Jeg troede, det var på et brød, men det var det ikke. Nå, nej, men det er mozzarella omsmurt i brød. Ja. Og på hans befaling, eller ikke hans befaling, tjenerens anbefalinger, der har jeg fået noget, der hedder Archibalds, og noget, der ligner remoulade. Så bliver det tid til hovedretten. Og der har jeg bestilt en laksesalat. Og Anders skal have en pepperoni pizza med hvad det hedder, parmesanost. Parmesanost, det ser lidt anderledes ud, end det plejer. Det er ikke smeltet sådan. Kan det jo ikke. Jeg tror også, der er mozzarella med under. Ja. Okay, det ser helt vildt ud på kameraet.